Sådan dag. Det er sgu rigtigt, det der interviews der. Jeg skal lave det interviews der. Nå, hej. Ja. I ved ikke noget som helst. Kom, lad os gå lave det der interviews der. Så skal vi se. Jan, er du derinde? Ja, okay, jeg kommer lige ind. For satan. Hej, Jan. Vi kommer lige for at bestille nogle spørgsmål. Er det okay? Jeg har min kameramand Simon med. Hej. Ja. Jeg skal bare lige spørge dig om, hvad tror du, det bliver med den her gruppeweekend med Frederiks kontaktgruppe? Nå, Frederiks kontaktgruppe, jeg tror, det bliver fucking lort. Det kan nok blive hyggeligt. Hvis jeg lander den her ollie, så tager det godt for weekenden. Tror du, gruppeweekenden bliver god? Ja. Ja. Nå, mange tak for det, Lukas. Kobe. Okay, nu vil jeg gerne lige give en quick reminder. Der kommer en virkelig grænseoverskridende scene nu. Sådan virkelig grænseoverskridende. Jeg laver ikke sjov. I skal virkelig overveje, om I har lyst til at se det. Det var en scene, som jeg egentlig havde tænkt at censurere nogle ting ud i. Men det kunne jeg ikke finde ud af. Det var skidesvært, og det kommer til at tage fucking lang tid. Og klokken er 3:30 om natten, så nej, den skulle altså bare med. Hej. Så glæder du til Frederiks gruppeweekend? Nej, det som sådan. Hvordan går det? Ja? Fuck dig. Nej, det var hyggeligt.